En af vores gode ydelser herindefra, det er, at vi assisterer købere ved erhvervelse af fast ejendom gennem en køberrådgivning. Her der kommer vi forberedt til jeres dag på adressen og gennemgår ejendommen sammen med jer. Så laver vi en hurtig slagplan på, hvad har I af behov, vi skal drøfte. Så går vi ellers i gang fra en ende af. Struktureret går huset igennem, kigger på de forskellige forhold, der måtte være. Både hvad vi kan observere, men også hvis I har nogle unikke spørgsmål til adressen. Det kan måske være, at I drømmer om at sammenlægge et køkken og en stue, eller lukke op for etageadskillelsen til loftet. Så tager vi en samtale med jer om, hvad kræver sådan noget, og hvem skal I kontakte for at kunne indrette den kommende drømmebolig til jeres behov. Når det er, at vi skal have opfyldt vores succeskriterie, så er det, at køber har en god mavefornemmelse. Hvad er det, de rent faktisk skal ud og investere på? Hvad betyder det at leve i og bo i en ejendom fra en bestemt byggeperiode af risikogrupper, og hvad er der af faldkilder? Hvilke muligheder har man for udvidelse eller indretning, og hvordan skal du egentlig arbejde med din ejendom? At købere har den her fornødne viden til, at de med ro i maven kan tage deres beslutning. Det er der, hvor det er, vi opfylder vores succeskriterie og bringer de bedste succeshistorier frem hos køber. Jeg tror, vi alle sammen kender det at stå med en fornemmelse af, at jeg har brug for noget hjælp. Enten så kontakter man en bror eller en fætter eller en onkel, har noget erfaring inden for byggebranchen. Det kan være, at det er en murer eller en tømrer. Men med byggesagkyndige på din side, så er du sikker på, at du får en uvildig rådgivning. Vi er her ikke for at skulle sælge dig et nyt tag. Vi er her for, at du har tryghed i dit kommende køb. Vi tager gerne en dialog med dig, efter vi har gennemgået huset, i forhold til, hvad du skal kigge efter, når det kommer til en ejerskifteforsikring. Hvor er det, at den kan gå ind og hjælpe dig, og hvor kan den ikke hjælpe dig, er lige så væsentligt for dig som huskøber. Står I med tanker på at investere i fast ejendom, så giv os et kald. Vi arbejder for jer som køber for at skabe nogle trygge rammer, så I kan komme bedst muligt i gang med jeres kommende drømmebolig. Så kommer I sikkert i hus.